Dam dam. Flyver rundt i en heli. Med lidt lag oveni. Mod Mathias. Hej! Dam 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 dam. Dam dam dim dim. Dim dim med en Skype-samtale, hvor Mikkel er i. Dam dam dim dim. Dim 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 dim. Vil have det lige? Jeg er med. Go. Nå, vi er i gang med, vi vil sådan lige lave en easter egg, og vi vil faktisk også optage lidt ekstra. Det bliver nok nødt til at gøre med lidt dårligere grafik, fordi min PC ikke er verdens bedste. Og jeg er faktisk overhovedet i tvivl, om vi optager. Gider du ikke flyve lidt tættere på, så jeg rent faktisk skal hoppe af? Tak du. Fuck, det var egentlig godt lavet. Det gør vi nok, fordi det lagger jo sindssygt. Nej, faktisk ikke så meget, så. Lukas, jeg har lavet det første solarpanel. Ja. Yeah. Oh my god. Nå, Mathias, lad mig om det her, fordi jeg er meget bedre end dig. Nå, vi vil lave den easter egg, der er her. Hey, jeg kan se det. 300 tror jeg nok mere der. Nu skal du bare se. Hey, hallo, vi har ramt dig. Hey. Hey. Hvor langt er det derhen? 300. Så den blev ramt. Det rører i luften nu. Det ser godt ud. Nu kæft, og så det sindssygt ud der. Ja, det så ikke så godt ud ved mig, fordi det var lidt dårlig grafik. Hey, prøv at se, der er endda brændende ting dernede. Hvor er det? Nå, nede på banen. Vilderen. Kan man egentlig se forskel derude? Nej. Nå, vi skal lige have en god outro. Så lad os lige løbe op til Helin. Nej, for sent, den er sprunget i luften. Ja. Vi skal lige have en god outro, så lad os hoppe ud over kanten. Go! Nå, okay, der var så lægen stor. Dam. Det er fandme ringe, det der. Bedste outro nogensinde. Ja, jamen, det var fordi, jeg skulle lige hente den her heli. Ja. Jeg kan egentlig godt lide røgen, der kommer af, at man skyder med en sniper. Jeg har virkelig et nice emblem, hvis jeg selv skulle sige det. Jamen, det skal du ikke. Nå. Skal du have et lift? Nej. Det var fucking god landing, det der. Nå, men det var sådan set bare lige en easter egg, som vi vil vise. Okay, prøv lige at komme herned. Ikke cirka der. Så prøv lige at høre det her sniperskud. Hey, der kom det en ind. Lad os prøve at nakke ham. Prøv lige at høre det her sniperskud. Det lyder godt. Nej, prøv lige at se, om jeg kan nakke ham. Det må blive vores outro. Ja. Og se mig dø i en AH6. Okay. Artillery tank. Jeg håber ikke, han får en AH ham der. Eller fly, så er jeg også fucked. Ikke sådan. Jeg gennemklikker lige Echo. Hey, jeg står faktisk over Echo. Ja, det var derfor, jeg skød. Hey, han har et fly, pas på. Damn. Det ser. Der er det. Det er sådan lidt Empire Total Wars inspireret. Nå, jeg lander lige, og så stopper vi den her. Hvis du ild, det bugger totalt, hvis du kigger på dem på mere end 100 meters afstand. Nej. Men ja, det var sådan set bare lige den der, vi viser, og der kommer nok, vi skal nok også i gang med op til noget Battlefield. Fordi hvorfor ikke? Det gør vi snart nu. Hans fly skyder. Ja. Men det var vores outro. Lige lave et like, fordi at Mikkel var her. Sådan er det bare.